har gjort det nemt at vælge dit nye maleri på bigfisher.dk. Sådan gør du. Gå til listen over kunstnere og vælg en kunstner, du kan lide. Klik på Vis Slideshow for at se malerierne. Brug mus eller tastatur til at bladre i motiverne og tilføj dine favoritter til favoritlisten. Fra favoritlisten kan du vælge at se malerierne på din væg. Klik på Upload billede, vælg et billede af din væg og tryk OK. Mål et element på billedet og tilpas linjerne til bredden. Indtast målene og klik OK. Størrelsen tilpasses automatisk. Du kan se alle dine favoritter og flytte dem rundt på væggen, og du kan justere størrelsen, så det passer præcis til din væg. Når du er tilfreds med resultatet, lægger du maleriet i kurven. Maleriet leveres indrammet, klar til at blive hængt op. Ramme, levering og 30-dages returret er inkluderet i prisen. Gå ind på bigfisher.dk og find dit nye maleri.